Hej alle sammen. I morgen læser vi Parashat Balak. Balak er et afsnit, som er måske noget af det mærkeligste, som findes i hele Toraen. Det er så mærkeligt, at rabbinerne skulle understrege, at Moses skrev sin bog og Bilams historie. Det er nemlig det, som vi læser i vores afsnit. Det, som er så mærkeligt, er, fordi det tager pludselig et helt andet sted. Det kigger på israelitterne udenfor. Vi får en indblik på det, som foregår i modstandernes lejre. Og det er noget, som Torah normalt ikke gør. Vi ved ikke, hvad er det, den anden føler og siger med og så videre. Og her er det udelukkende et afsnit, som handler kun om det. Kun om, hvordan Balak og Bilam, moabitterne, de kigger på israelitterne. Og jeg vil ikke gå i detaljerne på de mærkelige ting, men det er ikke kun det. Vi har en æsel, som snakker, en hundæsel, som taler til Bilam, og mange flotte ting, specielle. Kom ind i synagogen og hør om det. Men jeg vil gerne sige en ting om vores afsnit. Og det er nemlig ideen om Bilam. Bilam er en slags profet, som kan velsigne folket. Han kan velsigne folket, han kan forbande folket. Og det ser ud som om, at i Torens øjne, har Bilam den magt, at virkelig påvirke vor herre, påvirke Hashem, til at velsigne nogen, eller til at forbande den. Toren er virkelig bekymret for muligheden, at Bilam vil komme og forbande israelitterne. Og det skal komme en engel og en talende hundæsel for at stoppe ham på vejen. Så det er virkelig meget, som man prøver at gøre det for at stoppe ham. Og vi kan spørge os selv, hvorfor er det? Det betyder så meget, men Gud kan jo bare ikke ignorere med Bilams forbandelser eller velsignelser. Toren er bekymret for Bilams kræfter. Og det giver sådan en åbning til noget, som rabbinerne har virkelig udviklet. Og rabbinerne siger, når vi kommer til vores store profet Moshe, når han dør, så står der, velokam, når vi åd med Israel ke Moshe. Der var ingen profet blandt israelitterne, som var så stor som Moshe. Og hvad er rabbinernes kommentar? Ah, der står, at blandt israelitterne var der ikke en, som var så stor, men blandt de andre folkeslag, så var der. Bilam var større. Større end Moshe. Moshe, hvor stor Moshe? Kommer rabbinerne og siger, som om det er en selvfølgelig, at andre profeter fra andre folkeslag, de har også store profeter. Jeg tror, det er en måde, hvor rabbinerne og Toren anerkender, at vi har ikke monopol på sandheden. At ja, Toren tilhører os. Men vor herre, Gud, han tilhører hele jorden. Ikke kun os. Og det kan godt være, at der findes visdom, profeti og forståelse af Gud, som vi kan lære fra andre folk. Vi skal ikke kun kigge, hvis noget er jødisk, så er det i orden, hvis det ikke er jødisk, så er det ligegyldigt. Nej. Selv at nå Gud, kan man finde på forskellige måder. Og man kan lære noget om det guddommelige, også fra andre folkeslag. Og det er det, som vi gør her. Vi får Bilam ind i vores historie. Han påvirker os, han velsigner os. Jeg kan fortælle jer, at de velsignelser, som han har givet, det er de velsignelser, som man bruger indtil i dag, når man taler om messianiske tider. Det er her, man vender tilbage til. De profetier, som Bilam har sagt i vores afsnit, det er noget, som har en betydning for os til evig tid. Så lad os være åben for at lære for andre folkeslag. Husk, at vi er ikke de bedste kun fordi vi er jøder. Nej, overhovedet ikke. Det kan sagtens være bedste fra andre folk. Vi har ikke monopol, hverken på at være bedst, hverken på visdom, eller på forståelsen af Gud. Vi har vores traditioner, men Toren viser os,
at man kan sagtens respektere og se, hvad det de andre har, og måske endda være påvirket og lære af det mere. Så Shabbat Shalom, jeg vil invitere alle at komme i morgen til synagogen. Vi skal sige farvel til Benny Dagan, den israelske ambassadør, som har været her nu i flere år, og kom virkelig, så bliver en del af vores menighed, og han vil sige farvel med at give en kiddush. Så kom for at hilse på ham og sige tak for alt det, han har gjort. Han er sagtens en af dem, som viser, at man kan se den anden, forstå den anden, lære den anden. Ikke en, som kun kommer med sin agenda og fortæller alle, hvad det er, som er rigtigt, men er virkelig åben for at høre og se den anden, ligesom vi gør nu i vores afsnit, hvor vi kan lære også fra Bilam og fra de andre forslag. Shabbat shalom.